Hej, jeg kan godt lide PointShop, fordi som I nok nogle gange har prøvet før, sidder man og ved slet ikke, hvad man skal tage sig til. Det er derfor, jeg hiver computeren frem og søger på pointshop.dk. PointShop er en hjemmeside, som jeg nok vil kalde fremtidens fordrivshjemmeside. PointShop er det, som jeg foretrækker mest frem for alt andet, fordi det er hyggeligt at sidde og tilmelde konkurrencer og andet skæg og spas. Imens du besøger hjemmesiderne, skraber du også en hel masse points sammen, som du kan bruge senere til at købe en hel masse forskellige ting i shoppen. Alt er helt gratis, selv afsendelsen. Men så er der de personer, som der er lidt mere utålmodige end andre, efter de ting, de godt kunne tænke sig, og de kan selvfølgelig godt købe det i en VIP-udgave. Men det koster desværre en del penge. Men ja, det var det, som jeg ville sige. Men jeg ville prøve det, hvis jeg var jer. Og jeg har skrevet et link til jer i beskrivelsen. Ja, det var det.